Godmorgen, siger Gitte. Som vi ved, har vi planlagt arbejdet, så der er tid til at udføre arbejdsopgaverne ergonomisk korrekt. Men i dag har vi desværre fået en sygemelding fra Anne, derfor er vi kun 3 på arbejde, så vi må planlægge lidt anderledes. Gitte fortæller, at det jo som chef er hendes job at se på arbejdsopgaverne. Nogle af opgaverne skal vi nå her i formiddag, andre kan vi vente med til i eftermiddag, og de sidste kan vi skubbe til i morgen, siger hun så. Hun har nu prioriteret de arbejdsopgaver, som haster mest, og det kunderne især efterspørger. Sig til, hvis I har flere forslag til, hvordan vi bedst prioriterer, siger Gitte. Og tilføjer, at det jo godt kan være, at de kommer til at lave noget, de ikke plejer at lave. Men så skal hun nok instruere dem. Husk at spørge mig eller hinanden, hvis I er i tvivl om, hvordan I skal udføre en opgave. Selvom vi får lidt travlt, er det vigtigt, I giver tid til at bruge den arbejdsteknik, I har lært, og at I hjælper hinanden. Kim tænker, hvor er det rart, at Gitte både organiserer dagen, inddrager og tænker på os, og selvom vi har travlt. Kim skal til at pakke en af de paller ud, som godt nok plejer at høre under Annes område. Varerne skal fordeles til flere forskellige steder i butikken, men Gitte har sagt, at halvdelen af dem godt kan vente til i morgen eller senere. Kim har ikke prøvet at arbejde med de her varetyper før, og beder Ali, som kender varetyperne, om hjælp. Ali siger, det klarer vi let. Jeg skal nok hjælpe dig med at sortere de varer, som er vigtigst i dag, og fylde dem op på hylderne. De varer, som kan vente, lader vi stå på pallen og køre dem ud på lageret. Anne plejer at køre salgsstativet ind i butikken ved lukketid, men i dag har Ali tilbudt at gøre det. Han er dog lidt usikker på, om han kan klare opgaven helt alene. Det er lidt besværligt, for nu er der kunder på vej ud af døren. Gitte kommer forbi og siger, nu skal jeg give dig en hånd. Hvis du skubber, så styrer jeg. Husk den gode arbejdsteknik, vi har lært, når du skubber. Det har været en god dag. Gitte siger, vi nåede det, vi skulle, og vi har været rigtig gode til at tale om tingene og til at arbejde sikkert. Arbejdet skal planlægges og tilrettelægges, så opgaverne kan udføres ergonomisk sikkert og sundhedsmæssigt forsvarligt. Planlæg og prioriter opgaverne i fællesskab, hvis arbejdsforholdene ændrer sig, f.eks. ved en sygemelding. Bed om hjælp, hvis der er opgaver, du er usikker på, også selvom du er blevet instrueret. Pas godt på jer selv og hinanden. Det er din arbejdsgivers ansvar, at jeres arbejde kan udføres, så det er sikkert og sundt. Og du som medarbejder har instrueret og oplært, f.eks. i at løfte rigtigt. De tekniske hjælpemidler skal være til rådighed, og det er også din arbejdsgivers pligt at sikre, at instruktionen bliver fulgt. I det daglige skal du som medarbejder selv gøre det, du har lært, og tage fat i din leder og eller arbejdsmiljørepræsentant, hvis du har spørgsmål eller føler noget kan være usikkert.